Den danske vestkyst altså en dynamisk størrelse, der hele tiden bliver påvirket af vejret, og for bedre at forstå den, så skal der målinger til i massevis, og det skal båden her bagved mig snart hjælpe med. Paul Brosbøl er en glad mand. Det er altid godt at få noget nyt legetøj. I fredag skulle han indtage styretøjet af kystdirektoratets nyeste måleskib, Eko. Vi laver et kvantespring på cirka 34 år med nyeste teknik og nyeste arbejdsmiljøvilkår, så det er jo dejligt. Det nye grej inkluderer blandt andet aircondition til dage som i dag. Det er varmt. Noget det gamle skib i høj grad manglede. Jeg har været oppe på at drikke 13,5 liter vand på en vagt. Så meget svedt, man. Skibets opgave er at kortlægge de danske kysters bevægelse med ekolod, primært vestkysten. Men altså det vi ser på denne her skærm, det er hvor skibet er nu, og det her det er ligesom det track vi måler. Altså det er det vi får tilbage fra ekolod. Og med skibets nye teknologi kan besætningen måle langt mere præcist og få endnu mere data med hjem end tidligere. Hvis det hele det står i højeste opløsning og så videre, så kan vi måle 3 millioner punkter i minuttet. Så det bliver så rigtig mange målte punkter på havbunden i løbet af sådan en dag. Målingerne hjælper med at forstå kysternes ændring, så man blandt andet kan lave bedre kystsikring, når især vinterstormene tager for sig af sandet. Det er meget dynamisk kyst, vi har. Nogle år sker der meget, og andre år sker der ikke så meget. Og derfor er de løbende målinger vigtige for at kunne finde de bedste løsninger. Altså jo bedre vi gør det, jo bedre udstyr vi har, jo bedre statistikker kan man måske også lave for kystens udvikling. Skibet mangler bare de sidste kalibreringer, før arbejdet kan gå i gang. Du har en linje nede her. Har du en herude også? Nej, det er bare den samme linje. Og for besætningen må første officielle arbejdsdag gerne ske under ordentlige vejrforhold. Sådan noget vejr som i dag, det vil være dejligt.